Jeg skal lige tage sats. Godt. Du er god. Hoppa! Sjovt, hva'? God træning, En gang til? Jo. Hoppa! En gang til. Wow, det var godt. Det var også godt. Du er god. Se, vi kan se, nogen har pløjet marken her. Se, der er sådan nogle huller. Ja, kom skal vi gå. Jeg skal efter dem. Vi går efter dem. Se, hvad de har gang i. Skal vi være helt stille en gang? Jeg kommer. Jeg kommer fodspor. Hvor? Ja, det ligner faktisk En gris. en hjort. Eller sådan noget Bambi-agtigt. Tror du det? Jeg ved det. Ja. Det var den der hjort, mig og mamma så. I morges? Mm. Ja, det tror jeg også, det var måske. Er det Prøv sej? lige at dufte. Hvad dufter det af? Det dufter af en hjort. En hjort? Mm. Sej, så er det en hjort. Kom. Vil du selv have din pisk? Mm. Nå, så hænger mor på den. Jeg se, om der er sådan nogle fodspor her af dem. Er det det? Sådan nogle her. Jeg tror bare, Jeg det er går det, efter det. Ja, lad os prøve. Ej, det er skønt, hva'? Hey, den træer der. Skal vi også stege så? Der kommer et kryds her, så skal man besøge sig. Skal vi ikke den vej der? Kom. Kom, vi går mod solen. Jeg vil hellere gå den her vej. Vil du hellere gå den vej? På garden. Okay, det gør vi. Mærkeligt. Ja, Der er lidt. nogle fodspor her. Vi følger dem bare. Der er også fodspor på din side. Det må være en kæmpe stor traktor. Hvad hvis den dinosaur? Nej, dinosaurer, de er ikke sådan nogle. De har negler. Tror du, de De findes? findes på gamle dage. Ikke her på Årød i dag? Nej, de findes i gamle dage. De er døde. Er det det? Ja. De Det kan jeg findes godt kun se, i en gamle dinosaur. dage. Hvis der var en, så ville jeg blive venner med den, fordi så kunne jeg ride på den. Vil du ikke? Der findes flere. Se vores skyggerskal. Hvor er vi lange? Kan du se? Vil jeg se? Har du fundet flere spor? Sej. Du har også nogle på din side. Jeg ved det. Jeg synes ikke, jeg kan se noget. Men kom, vi kigger bare. Der er noget dyr dernede. Langt nede på gangen. Skal det fugle eller sådan noget? Jeg tror, det er fugle. Nå, okay. Det var bare en fugle. Hvor du har også en fodspor. Det har jeg nemlig. Mor, Mhm. så jeg løfte din sko op. Den er helt mudret til. Rigtigt. Så jeg se min. Og se, den anden også. Gud ja, det må man ikke se. Er dit øje okay nu? Mm. Okay. Gud, se lige den mand der. Der kører med den traktor der. Kæmpe meget affald. Er det ikke sjovt? Så. Bare gå. Jeg har hørt dit hunde. Kom, skat. Ej, se lige den svamp der. Ej, den har glimmer. Kan du se, den har glimmer på sig? Og det er sjovt, hva'? Kan vi lige kigge på den dernede? Hov, der gik den vist et stykke. Må man kan spise det.
Det er en giftig. En giftig? Mm. Hvordan ved du det? Det kunne jeg bare se. Er det rigtigt? Du er god. Gode øjne. Må jeg godt låne dem? Ja. Må jeg låne dine øjne? Nej, tak. Okay. Men du kan gå på min side. Nå ja. Fordi der er der mange. Prøv lige at se, om du kan se de. Gud, skat. Jeg kan sgu da godt se fodspor her. Se lige. Er det ikke sjovt? Se. Det er da ikke en hund. Det er da en hjort. Det tror jeg bestemt. Det må være Prøv lige den. at se. Er den fin? Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Hvad tror du? Der er mange. Se, der er også en Jeg der. ved det. Hvad? En dinosaurus. Ja, ikke? Mm. Det er ligesom det, jeg er ude i. Det var i gamle dage. Det er derfor, de er der. Er det rigtigt? Hvilken vej skal vi må gå? Jamen, dinosauren er gået denne vej, kan jeg se. Han er simpelthen gået her på stien. Det er en sådan fin dinosaurus, der foretrækker at gå på en sti. Han vil ikke have sine fødder beskidte. Nu se, jeg har nogle fodspor denne vej. Er det rigtigt? Mm. Det er sjovt. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er for et dyr. Nej. Men det kan godt være, om det... Jeg ved det. Hvad? Det er en griseflok. En griseflok. Hvor der var nogle grise der og nogle grise her. Så gik de på hver sin sti. Det er muligt. Søde små grise på hver sin sti. Jeg Hva? tror, at fodsporene de følger den der vej. Hvor tror du, de er gået hen? Nå, men det er jo nemt nok at se fodsporene. Jamen, det er rigtigt nok. Vi Det kan er- måske prøve at gå efter dem. Ja, det gør vi nu. Så kan vi se hver sti, om der er andet. Jeg er sgu stadigvæk. Ja, det er sjovt. Jeg følger faktisk jordens spor. Tænk, hvis vi kan finde dens hule. Der, hvor den gemmer sig. Nej? Har du fundet noget? Og det der, det er en dinosaur. Kæmpe, kæmpe. Nej, dinosaurus, de er så store tær. Så store tæer. Mm. Hov. Okay. Men det kan jo være en tog, det her. Kæmpe tog. Kan det ikke? Det er ikke en tog. Nej. Fordi se, vores sko, de er større end dem. Okay. Hvad er det så? Der er flere. Mange der. Så kigger vi lige på hver sti, om der er nogle fodspor. Ikke her. Ikke der, nej. Så må vi da bare gå. Så jeg ser, hvor vi når langt. Vi har gået super langt, skat.